for at finde den dybeste streng på din guitar, spiller du den øverste streng. Og for at finde den lyseste, tager du de fingre på guitarhalsen og kører helt ind til centrum og spiller på den. Men du kan faktisk også gøre en dybere, eller en dyb tone, dybere ved at løsne den. Og du kan gøre den lys igen, eller lysere end det her. Ved at spænde den ind igen. I dag der lærte jeg jo med guitaren i fysik, så lærte jeg, at den øverste streng den kunne spille en dyb tone, samt den nederste streng kunne spille en lys tone. Men du kunne gøre den dybere, det øverste streng dybere, hvis du løftede den. Nej. Nå, ja, det lød meget godt. Og så siger vi den nederste, der kunne du gøre den lysere ved at trykke ind her og så spille. Kan du høre det? Super. Og så lærte jeg